Godmorgen og velkommen til anden dag på dette års Building Green. Her på Mainstage kan du i løbet af i dag høre og se præsentationer med fremtidsforsker Jesper Bo Jensen, Kasper Gullær Jensen fra GXN, David Sale fra BIC, og du kan følge med i og deltage i debatter med Miljømærkning Danmark og Fonden Dansk Standard, Det Kongelige Akademi, Arkitektskolen her i København og Ida Byg. Og til at sætte gang i eftermiddagens program, når vi når dertil, har vi inviteret Jaja Architects Adept og Nord Architects til en samtale om små tegnestuer med stor indflydelse. Husk, at der hele tiden foregår noget i programmet. Vi har tre scener i gang med over 120 talere fordelt på i går og i dag. Udover hovedscenen her, så har vi de to scener, der hedder Green Discussions og Learning Sessions, hvor dagens program starter lige om lidt, 9.25. I kan følge med i programmet på buildinggreen.eu, hvor I allerede befinder jer, går ud fra, hvis I følger med i det her stream. Og undervejs i debatterne kan I stille spørgsmål i chatten, så kommer nogle af dem i hvert fald via et senere system videre til mig i de forskellige arrangementer undervejs i løbet af dagen. I kan hoppe fra scene til scene inde på websitet, men det er et livestream, så man kan ikke sætte os på pause eller se et allerede afviklet indlæg eller nogle dele af debatten senere i dag eller på noget andet tidspunkt. Det sker, når det sker. Og det første, der sker, det er, at panelet her bag ved mig vil diskutere byggeriets CO2-regnskaber. Hvordan øger vi efterspørgselen? Hvilke politiske beslutninger og krav er der brug for? Og hvilke kompetencer kræver det af alle aktører i byggebranchen? Det er en debat, der er faciliteret af Danske Arkitektvirksomheder og Dansk Byggeri, og som de næste 50 minutter vil finde sted heroppe. Under debatten vil der være mulighed for at stille spørgsmål i chatten også. De bliver sendt videre til mig, og efter bedste evne vil vi hen mod slutningen forsøge at videreformidle nogle af dem til panelet. Husk i chatten at skrive ikke nødvendigvis, hvem I er, men om I er arkitekt eller ingeniør eller entreprenør eller bygherre eksempelvis, og hvilken type virksomhed I kommer fra, og skriv også gerne, hvis spørgsmålet er rettet til et bestemt medlem af panelet. Nu vil jeg første omgang byde velkommen til Henrik Thejlgaard Lund fra DI Dansk Byggeri, som vil introducere debatten grund ud af jer. Velkommen til. Tak. Velkommen til denne debat om CO2-regnskaber for byggerier. Mit navn er Henrik Thejlgaard Lund fra DI Dansk Byggeri. Vi har sammen med Danske Arkitektvirksomheder arrangeret den her debat. Mens vi gik og syslede med at arrangere den her debat, så blev Dansk Byggeri til en del af Dansk Industri. Så i dag hedder vi DI Dansk Byggeri. Det betyder, at vi nu står på en endnu bredere platform af både entreprenørvirksomheder, byggevareproducenter og andre lignende aktører. Vi vil meget gerne være med til at fremme vores medlemsvirksomheders udvikling i retning af bæredygtig byggeri. Men vi er selvfølgelig også smerteligt bevidste om, at det er en kompleks størrelse med bæredygtigt byggeri. Hvor hurtigt skal man fare frem? Hvor ambitiøst skal man lægge op? Er der nogen, som vil betale en eventuel ekstra udgift for at bygge mere bæredygtigt? Det er alle sammen spørgsmål, som der også er mange spændende svar til i klimapartnerskabet for bygge- og anlægssektoren. Der gik bølgerne højt i diskussionerne omkring det her emne. Jeg er helt sikker på, at det gjorde det også i det andet klimapartnerskab, vi har til stede i panelet i dag, med tung proces. Diskussioner omkring indlejret CO2 i byggematerialer og den slags. Vi fortsætter debatten i dag. Derfor har vi sammensat et panel af personer, aktører fra branchen, som alle har markante holdninger på det her område. Og til at moderere debatten, der har vi Vibeke Grube Larsen, PhD-forsker fra Danske Arkitektvirksomheder, som nu vil introducere panelet, som skal deltage i debatten. Tak for det. Tak for ordet, Henrik. Jeg er sikker på, at der er rigtig mange af paneldeltagerne, som er bredt kendt i byggebranchen, men lad os alligevel for en god ordens skyld introducere, hvem det er, vi har siddende til at tage den her diskussion. Niels Jakubiak
af CEO i Neste, Byg, APS og Neste Ark. Og Neste er en cirkulær design- og byggevirksomhed, som har slået sig op på at designe og levere skure af genbrugsmidler, genbrugsmaterialer af høj kvalitet, med henblik på at derigennem at reducere CO2-udledningen. Niels har en fortid blandt andet som administrerende direktør i arkitektvirksomheden Krydsrum, som blandt andet er kendt for præmieret bæredygtig renovering. Og ved siden af Niels, der sidder Anne-Mette. Anne-Mette Mondli er bæredygtighedschef i NCC, en af Danmarks meget store entreprenørvirksomheder, og skal den vej rundt bidrage til at sikre, at NCC's byggepladser er så CO2-optimerede som overhovedet muligt, samt at de byggeprojekter, som NCC leverer, også har så optimale CO2-udledninger som overhovedet muligt, både i forhold til, hvad de er bygget af, og i den bedste af alle verden også, hvem de bliver bygget for. Og DSB har i mange år især bygget nyt, men har også en støt voksende renoveringsportefølje. Thomas Ud er Head of Sustainability and External Relations hos Aalborg Portland Cementir Holding. Og Thomas kommer fra en stilling som branchedirektør i Dansk Byggeindustri og Dansk Beton, hvor han igennem nogle år har tegnet branchen strategisk, politisk og kommunikationsmæssigt, og hvor han har haft en fremtrædende rolle for dansk byggeri inden for bæredygtighed. Thomas er nok den i panelet her, som har de stærke følelser omkring bæredygtighed og beton. Og det kommer vi sikkert til at høre mere om. Lene Espersen er direktør, administrerende direktør i Danske Arkitektvirksomheder, som repræsenterer 670 mellemstore og små og store virksomheder, arkitektvirksomheder i Danmark, som blandt andet har mange temaer, og som er optaget af bæredygtig byggeri, totaløkonomi og helhedstænkning i byggeriet, igennem for eksempel øget anvendelse af LCC og andre former for værktøjer. I det hele taget spiller den cirkulære tankegang rigtig meget i forhold til, hvordan danske arkitektvirksomheder gerne vil videre frem. Og til venstre for mig har vi Henrik Mielke, som er administrerende direktør i Enemærker Petersen, som går meget aktivt ind i bæredygtighedsarbejde gennem såvel social og miljømæssig og økonomisk bæredygtighed, i særlig grad i forhold til nybyggeri og renovering af almene boligbebyggelser og boligbyggerier, og I samler på erfaring på, hvad der kan lade sig gøre i praksis, og i hvad der skal til for, at det kan lykkes, og hvad den gode bygherre er for en. Og så kalder I jer byggebranchens mest sociale entreprenør og arbejder i øvrigt meget målrettet med reduceret spild og øget produktivitet ved hjælp af blandt andet lean-metoder. Så det er et særdeles stærkt forum, vi har siddende her, og jeg vil starte med en hurtig runde, hvor I får et minuts penge hver især til at svare, hvad jeres organisationer arbejder med i forhold til klima, hvordan arbejder I med det i jeres organisationer og virksomheder, og hvad er jeres ønsker for fremtiden? Lad os starte over ved dig, Niels. Jamen hos Neste, der bygger vi med genbrugsmaterialer, og det gør vi, fordi der er rigtig meget af det, og der er også alt for meget af det. Altså i byggeriet, der har vi jo der genererer vi over 5 millioner ton byggeaffald om året, og den er stigende, den kurve, på trods af vores bevidsthed omkring det her også er stigende. Så det er et kæmpe problem. Vi bygger så det, vi kalder sekundært byggeri, og det er altså uopvarmede bygninger, som understøtter primært byggeri. Det er renovationsbygninger, det er materielskure, cykelskure, men det er også læringsrum til skolerne, og det er også sociale rum til boligforeningerne. Dem er der 300.000 kvadratmeter om året af, der skal bygges i Danmark. Og det vil sige, at vi har mulighed for at lave en ret stor impact, hvis vi bygger sekundært i genbrug. Og det er omkring 40.000 ton CO2, vi kan spare om året, hvis vi bliver gode til det. Så der har vi sat fokus, fordi det tror vi på, at var en af vejene til en reel omstilling i byggebranchen. Hvor vi ikke taler kun, men hvor vi også handler. Så jeg har et stærkt fokus og et stærkt drive inden for meget faktuelt, hvad skal man kalde det, implementering og udnyttelse af genbrugsmaterialer. Ja, og ikke mindst fokus på industrialisering, og altså præfabrikation, som vi gør sammen med Enemærker Petersen på deres byggefabrik, fordi vi tror på, at det er det, der skal til. Tak, Niels. Anne-Mette? Ja. Jamen, jeg vil egentlig starte med det sidste, med hvor vi gerne vil være. Og vi vil gerne være et sted, hvor der er målrettet, ensrettet, ambitiøse krav, som der bliver fulgt op på, og som der bliver holdt ved igennem hele et projekts levetid. Så det
arbejder vi faktisk også på ude i branchen at få skabt og få, få implementeret. Fordi vi har nemlig i mange år arbejdet frivillighedens vej med at nedbringe udledninger på det, der hedder scope 1 og 2, det vil sige brændsler og energiforbrug på byggepladserne. Vi monitorerer vores forbrug og har arbejder med en masse tiltag for at få nedbringe det. Vi har også en bæredygtig indkøbsstrategi, hvor vi gennem vores upstream, altså vores forsyningskæde, stiller krav til vores leverandører i vores rammeaftaler. Og så har vi faktisk kigget på, hvordan et klimaregnskab kunne se ud, og prøvet at udarbejde udkast til sådan et klimaregnskab. Vi vil egentlig gerne have, at det hedder et klimaregnskab og ikke CO2-regnskab, fordi vi synes, der er flere ting, der skal med ind i, når man sådan skal lave sådan nogle opgørelser over, hvad de egentlige påvirkninger er. Og nu går vi så i gang med det, der hedder scope 3, som handler om de helt store udledninger på vores projekter. Så der vil vi kigge på de store materialegrupper, inklusive transporten af dem også, og så har vi sat nogle mål for det, som vi selvfølgelig skal arbejde med. Men det, der er helt afgørende, det er altså, at branchen ligesom får nogle ensartede, målrettede krav, som alle ligesom skal byde ind på, fordi vi ved altså, at frivillighedens vej, der kan man komme noget af vejen, men vi kommer bare ikke derhen, hvor vi skal, og det er et behov, der er. Ja. Så I er stærkt i gang med at flytte jeres indsatser fra byggepladsen og ind i projekterne også i forhold. Ja. Ja. Og det er der, hvor man kan sige, det er der, hvor det tober også, det er noget, vi skal snakke om i dag, fordi hvad er det egentlig, som vi har, os, der sidder her, og alle dem, der er i gang ude på, i branchen, vi har jo et ansvar, og hvad er det, vi har direkte påvirkning på af beslutninger nu her, det er det, vi skal kunne gøre, selvfølgelig. Ja. Ja. Og det har Thomas sikkert også holdninger til, tænker jeg. Thomas, ordet er dit. Ja, man kan jo starte ud med at sige, at selvom der begynder at komme nye materialer ind på markedet, så tror jeg ikke, at der kommer en fundamental ændring i, at beton, ikke bare i dag, men også fortsat, vil være det mest anvendte byggemateriale. Det er uomgængeligt i infrastruktur, fundamenter, i en lang række funktioner i huse osv. Så man kan sige, jeg tror ikke, at man skal kigge på, hvordan undgår man at bruge det her materiale. Det tror jeg ikke praktisk er muligt. Så det store spørgsmål er sådan set, hvordan kan man producere cement og dermed beton på en mere bæredygtig måde. Altså, så det er udgangspunktet for os. Det er sådan set, at vi tror på, at vi er en del af udfordringen, men vi er i allerhøjeste grad også en del af løsningen. Og det arbejder vi på en lang række fronter. Den væsentligste udledning, når man producerer beton, den kommer fra cementen. Så det er det, vi har fokus på, det er, hvordan vi kan reducere udledningerne fra cement. Allerede i år introducerer vi en ny cementtype på markedet, som har 30% mindre CO2-udledning. Og vi sætter faktisk gang i et forskningsprojekt lige om et øjeblik, hvor vi kigger på, om man kan øge den reduktion til 50%. Samtidig kigger vi på, hvordan man kan komme endnu længere. CO2-neutralitet er en mulighed, hvis de rigtige politiske rammevilkår de kommer. Så hvis man skal kigge på det mulighedsfelt, der egentlig er, så er det egentlig også, der kan bidrage til den allerstørste reduktion inden for byggeriet. Og vi tror på, at det er muligt. Så det er det, vi kigger på. Det er, at vi fortsat skal producere cement og beton. Vi skal bare gøre det langt mere bæredygtigt, end hvad der sker i dag. Og det for, jeg har sådan for nogle år siden, der gik der nogle rygter om, at vi var ved at løbe tør for grus til cementproduktionen. Ja. Er det sådan? Vi har produceret cement i Aalborg i 130 år, og der er minimum til 130 år endnu. Jeg er sikker på, at der er til endnu længere tid også. Så det er ikke en problemstilling på nuværende tidspunkt overhovedet. Så vi er rimelig meget home safe lige i øjeblikket. Det er absolut, ja. Lene, hvad siger du på vegne af arkitektvirksomhederne? Jamen, jeg vil sige, på den helt store klinge er det jo klart, at vi både arbejder med den økonomiske, den miljømæssige og den sociale bæredygtighed. Og det vi har været meget optaget af, det har egentlig været at med evidens dokumentere den merværdi, det skaber at arbejde med bæredygtighed. For vi har den store udfordring i vores samfund, at meget ofte er det, man styrer efter, det er både den offentlige og den private sektor, de styrer efter det, de krav, der bliver stillet, og det, man kan måle på. Og der er udfordringen jo den, hvis man ser på et byggeri, at man ikke arbejder med totaløkonomi. Man arbejder ikke med, hvad koster det at drive en bygning i hele byggeriets levetid. Man arbejder bare med, at der er noget, der hedder anlæg og noget, der hedder drift.
Og det gør altså, at man ikke får det samfundsøkonomisk mest optimale byggeri i bedre kvalitet. Men at man vælger noget måske med billigere materialer, men hvor man så efterfølgende mange flere gange skal udskifte materialerne til stor skade for klimaet, og men egentlig også til skade for diverse bygningsejere, der har det over tid, fordi man ikke har regnet totaløkonomien ind. Det samme gælder livscyklusanalyserne. Hvad er det for nogle materialer, man bruger? Hvad er klimapåvirkningen af dem? Så vi er grundlæggende ret optaget af at sørge for, at samfundet begynder at regne på en anden måde, hvor man tager det hele med. Det er både det, man kunne kalde negative eksternaliteter, altså alle de negative påvirkninger, der er i samfundet, men også alle de positive benefits. Hvis man bygger bæredygtigt i gode materialer, så giver det bedre indeklima, det giver højere produktivitet, det giver mindre sygefravær. Men så længe man ikke måler på det, så vil Finansministeriet ikke regne med det. Og det synes jeg faktisk er et ret stort problem. Så vi er meget optaget af, og det er også derfor, vi har den debat her i dag, vi er meget optaget af, at vi skal til at måle korrekt, og ikke bare på det, der er opportunt. Fordi det er den eneste måde, at vi kan flytte Danmark på, og vi mener, at Danmark skal være et foregangsland. Og det er også den måde, hvorpå vi kan få skaleret tingene op, så vi virkelig flytter os. Og det er så det indsats, der ligger i at ruste arkitekterne til at tage den del af opgaven på sig, som I også forvalter? Jamen, det er der ingen tvivl om. Og jo flere arkitekter, der tilbyder at lave LCA-beregninger for bygherrer, jo større pres, der så kommer på, at materialeproducenterne så også leverer EPD'er, altså leverer digitalt data ind i BIM-modellen på, hvad er påvirkningerne. Ja. Jamen, desto nemmere gør man det faktisk også for en god bygherre at træffe det kloge valg. Ja. Så det handler om, efter min mening, at gøre det nemt for bygherren og gøre det, der er godt, også på den lange sigt. Ja. Og den gode bygherre, den har I hos Enemærk og Petersen også nogle idéer om, ja, det hvordan har I samarbejder med. Ja, der er jo som udgangspunt jo rigtig, rigtig mange gode bygherrer. Men jeg vil egentlig lige starte et andet sted. Jeg vil starte på den her ydmyge tilgang, vi har som virksomhed, og jeg har som person, men også den, vi som branche skal have til den her klimaplan, der ligger, hvor vi selv har været med til at påvirke. Vi har selv kommet med initiativerne. Og samtidig har jeg også sult. Jeg har personligt sult. Vi har virksomhedssult på at levere på nogle af de ting, som vi selv har været med at pege på som branche. Og jeg håber på, at vi kan skabe en stærk sult i hele branchen for at være med at flytte os i den rigtige retning. Og for at holde styr på det, så har vi i Enemærk & Petersen blevet nødt til at dele tingene op i nogle kategorier. Vi har et strategisk fokus på den bæredygtighed dagsorden, hvor vi selv kan påvirke, hvor vi kan gøre en indsats, hvor vi kan gøre vores indflydelse gældende. Og derfor har vi delt det op i grøn virksomhed, grøn plads og grøn bygning. Og i grøn virksomhed, så mener vi, at det er jo det, vi selv kan gøre internt på linjen. Hvordan er vores bygninger? Hvordan er vores bilpolitik? Hvordan arbejder vi med hele den del omkring læring og udvikling, som også er en del af bæredygtighedsdelen? Den kan vi jo påvirke direkte, og det er et fokusområde. Omkring grøn plads, eller så er det jo, at vi er i gang sammen med Københavns Kommune med et pilotprojekt om den emissionsfrie byggeplads. Vores fokus er jo at være med til at kigge ind i muligheder for at reducere CO2, når vi i hele processen, når vi bygger. Så det er vi i gang med et pilotprojekt på nu sammen med Københavns Kommune. Og der kigger vi jo særligt på transport, men også på materialedelen og på de processer, vi har. Altså, det er jo rigtig bæredygtigt at være produktiv og være effektiv. Så det er jo også en del af det her, som vi kigger ind i omkring selve byggepladsdelen. Og der er rigtig meget at hente. Og nogen vil jo sige, når vi ser på det samlede udslip af CO2 i Danmark, jamen det er sådan en lille del. Ja, det er det måske, men vi har alligevel i Enemærk & Petersens regi mellem 50 og 70 byggepladser kørende hele tiden. Og vi kan bidrage, og det skal vi gøre, og det er vi forpligtet til. Og det kan vi alle sammen gøre. Og når vi lægger alle tingene sammen, så bliver det alligevel til en hel del. Mm-hmm. Så det er en opgave, vi har at kigge ind i. Og så er der det grøn bygning. Det er jo, at de bygninger, vi renoverer og opfører, der skal vi jo være med at sikre, at det er på en bæredygtig måde. Det er på materialedelen, at vi forstår, hvad det er for nogle materialer, og hvad det er for en indlejret CO2, der er i de materialer. Hvordan kan vi arbejde med den del af det? Så er vi måske inde på noget af det, der allerede er sagt, Line, du er inde på det, omkring det der med at være bedre til at udregne og forstå og stille mulighederne op, så man får lavet de rigtige valg, og ikke bare de hurtige valg. For det er ikke sikkert, at de hurtige valg er de rigtige. Og så er der jo hele bæredygtighedscertificeringsdelen,
som også er en vigtig del i det her, det er jo DGNB, det er svanemærkning, det er den frivillige bæredygtighedsordning. Og hvis man bare lige sådan kigger et par år tilbage, så kan jeg huske, det er måske kun 6-7 år tilbage, måske lidt mere, så var det de første DGNB-bygninger, dem startede man op på og blev certificeret. Det var sådan, vi var i en fumlefase. Men nu er alt jo snart certificeret. Store renoveringer. Vi laver en stor renovering i Højstrupparken i Odense, hvor vi lige har haft et seminar, hvor vi har inviteret kunder, interessenter, som vil høre om, hvordan man kan arbejde med DGNB-certificering på et stort renoveringsprojekt. Så udover, at vi skal være nysgerrige internt på at finde ud af, hvordan vi kan arbejde med det hver især i vores forretning, så skal vi også have modet til at have lyst til at dele viden med resten af branchen. Og det synes jeg, det her eksempel med det her åbne seminar omkring, hvad får man ud af sådan en stor renovering, hvordan kan man arbejde med den her bæredygtige certificering og lære hinanden, det er vigtigt. Ja, jeg synes, det er en interessant måde at betegne det på, det med sulten, som du tager fat i her, og jeg har en fornemmelse af alle de parter, der sidder rundt omkring på scenen her, alle har den her sult og det her personlige og faglige engagement i at få spørgsmålet til at blive vendt og få vendt branchen i det her paradigmeskift, som vi befinder os i. Så jeg vil starte med at spørge egentlig på den baggrund, og jeg går ud fra, at jeg kender nok lidt af svaret på det, jeg spørger om nu, men jeg vil gerne have lov til at bede om at elaborere lidt smule på det. Det her spørgsmål, som også hænger sammen med klimapartnerskaberne. Skal vi have CO2-regnskaber for byggerierne? Og i givet fald, hvornår? Hvornår er vi parat til det? Jamen, jeg vil godt starte. Til ja. Velkommen til. Ja. ja, det skal vi. Altså, vi skal have, og vi skal i gang hurtigst muligt. Vi har en 10-årig periode nu her til at og få styr på det her, hvis vi skal nå de mål og de, hvad skal man sige, prisaftalens mål i hvert fald også. Så det skal vi, og vi kan også godt. Vi har de redskaber, vi har en viden, vi har kompetencer, så det er sådan set mere at få det sat i gang. Og så handler det om de her ambitiøse mål, og der var der jo en stor kamp i gang i de her klimapartnerskaber omkring, hvad skulle vi så gå efter rent niveaumæssigt. Og det mål de blev baseret på en rigtig flot rapport, som SBI havde lavet, som hed dengang, hvor der var en analyse af 60 byggerier. Og der endte efter en hård kamp målet med at blive på omkring, jeg mener det var 12 kilo CO2 per kvadratmeter per år, som svarede til, hvad de 7 dårligst performende bygninger udledte. Ikke? Og nu har vi altså haft et stykke tid til at kigge mere ind, i hvert fald også i vores organisations byggerier. I går der kom der en super god rapport ud, fra, som Renovering for Dagsordenen fik lavet, som viste os, hvor ligger, det var sådan en case på 16 byggerier, man regnede ud på den samme måde. Og det viser, altså de resultater, der kom der, det viste, at vi kan sagtens være meget mere ambitiøse med det der mål. Altså hvorfor gå efter de dårligst performende, når det ser ud som om, at branchen faktisk ligger et helt andet sted. Og så få dem ind i bygningsreglementet nu her med det samme, og så få, hvad skal man sige, få vores certificeringsordninger til at blive endnu mere ambitiøse, end det, som bygningsreglementet så går på. Så det synes jeg godt, vi kan sætte i gang. Line markerede, ja. Så Thomas. Ja, men jeg vil sige, at jeg er jo helt enig med Anna Mette, og man kan sige, at det, som klimapartnerskabet foreslår, det var faktisk, der var to tempi. Man kan sige, der var for dem, der ligesom, for vi er et SMV-land, vi har rigtig mange små virksomheder, for hvem det her måske er svært, og kan blive omkostningstomt. Så vi valgte at sige, at vi vælger, når det gælder bygningsreglementet, altså det alle skal følge, der har vi ikke et særligt ambitiøst mål. Det er noget, hvor alle, bare de gør sig en lille smule umage, så kan man faktisk være med fra starten af, og så går kurven ellers bare nedad frem mod 2030. Men den frivillige bæredygtighedsklasse, som stor ros til vores boligminister, han har introduceret, de mangler jo fuldstændig at have CO2-regnskabet med. Man laver en LCC-beregning i den frivillige bæredygtighedsklasse. Men det svarer til at være på slankekur og sige, det handler om, at man bare skal gå på vægten. Det er jo ikke noget, man går på vægten og måler sig, hvis ikke man har et mål om, at man også skal tabe sig. Og der mangler man simpelthen, at der skal laves et mål for, hvad CO2-regnskabet må være på et frivilligt bæredygtigt byggeri. Og der valgte vi så at sige, jamen der skal det være meget mere ambitiøst, hvis man er være frivillig bæredygtighedsklasse. Så skal man jo ikke ligge på, hvor de mest forurenende bygninger lå i 2012. Så skal man altså kunne gøre det bedre. Men tanken er faktisk at følge det, der var med de frivillige energiklasser, som var en kæmpe succes, hvor staten var inde og regulere. Og det var sådan set at sige, vi starter et sted, så har vi 5 eller 2 år, så skal vi være et andet sted, og så bevæger vi os langsomt nedad.
Og der foreslår vi altså, at der er to veje. Der er bygningsreglementsvejen, som er langsommere, fordi vi skal have alle med i SMV i Danmark. Og så er der den frivillige bæredygtighedsklasse for dem, der er frontrunners, hurtige. Hvis vi gør det, så byggeriet kunne altså bidrage substantielt til at nå 70%-målsætningen i 2030. Og i modsætning til hockeystavsdiskussionen, der jo handler om ny teknologi og power to x, så er det her velkendte metoder. Byggeriet kan levere på det hele i dag. Mm. Det kunne de også i går, og det kunne de for et år siden. Så der er ingen grund til, at politikerne ikke kommer i gang, og så stiller det krav. Og det er et krav, som vi vil kæmpe med blod, sved og tårer for, bliver en del af den samlede nye klimaaftale på byggeriet i Folketinget. Så der er både praksis, altså gennemførte projekter, og der er også kompetencerne til stede. Hvad siger du, Thomas? Du havde fingrene, du markerede. Ja, jeg tror, der er mange, der kan genkende det, som Henrik sagde om en sult for at komme i gang. Men som Henrik også rigtig sagde, så skal vi passe på med ikke at tage for hurtige beslutninger, sådan at de ikke bliver de rigtige beslutninger. Dorte Mandrup i går, hun sagde også, at vi skal lade fakta styre. Vi skal ikke lade følelserne styre. Og derfor tror jeg, det er helt uomgængeligt, at vi kommer til at skal have CO2-regnskaber. Nu kommer der den frivillige bæredygtighedsklasse, så er der en testperiode i halvandet år. I 23 så kan man begynde at have krav i bygningsreglementet. Det kunne være CO2 per kvadratmeter inden for forskellige topologier. Og så med en graduering frem mod 2030, hvor man langsomt øger kravene, så har branchen noget at se ind i. Altså, og det tror jeg er den rigtige vej at gå. Det har man jo tidligere gjort i bygningsreglementet på isolering og vinduesområdet. Jeg er helt sikker på, at det kan man sagtens gøre, inden for krav til CO2 også. Så kender man, hvad kan man sige, introduktionsfasen, kender man, hvor man skal lande, så jeg er sikker på, at byggebranchen sagtens kan levere. Henrik, du markerer. Ja, og det er jo ikke for, vi lyder jo meget enige, når vi skal snakke om det her med, om der skal stilles krav, fordi det er vi også enige, og det er jeg også enig i, fordi det er den eneste måde, at vi kan flytte vores branche på. Og så er det vores modenhed, og også modenheden på at kunne lave udregningerne. Og der tror jeg, at vi skal gøre en indsats. Dels er vi i hvert fald sådan en virksomhed som vores i entreprenørbranchen, at vi skal i hvert fald klædes bedre på, og vi skal løfte vores kompetencer på det her område, så vi kan blive bedre til at spille ind sammen med hvad der er, rådgiverteamsene, og kunne være med til at give et bedre modspil til bygherrerne omkring det her. Men det kræver, at der er et krav, og det kræver, at det er et krav, som alle skal arbejde efter. Og når det er der, så flytter vi også branchen. Og Thomas, dine eksempler med isolering og vinduer er et godt eksempel på, at når kravene er der, så skal vi nok komme efter det. Så der er noget der, vi skal gøre. Vi skal også gøre noget i forhold til nogle af de lidt mindre leverandører af materialedele. De skal også have hjælp til at blive bedre til at kunne forstå og levere på det her med, hvor meget CO2 er der indlejret i deres materialer. De store producenter, de er der, og de arbejder i den retning. Men der er også rigtig mange små, som vi skal hjælpe. Så vi skal have det på dagsordenen nu. Vi skal sætte de ambitiøse mål, og så skal vi arbejde hen imod, at vi kan levere på det alle sammen. Fordi det er en fælles indsats. Vi skal alle sammen kunne være med til at bidrage. Niels, du er en af de små. Jamen, jeg vil bare supplere Henrik. Altså, jeg synes, det er ret vigtigt, at vi ser det som en fælles indsats. Altså, man kan sige, vi kalder det, at man skal elske sin professionelle næste. Altså, vi skal til at læne os lidt mere mod hinanden for at klare den her transformation. Der er ingen, der kan levere løsningerne alene. Men vi kan heller ikke vente på, at vi har det perfekte system og den helt endelige måde at regne alting ud på. Det har vi ikke tid til. Vi skal i virkeligheden prototype os fra og have tillid til, at vi i fællesskab kan finde de rigtige løsninger og så udvikle på systemet samtidig. Altså på sin vis. Så det er man jo vant til som lille virksomhed og, kan man sige, at bygge flyveren, mens den er i luften, som man siger. Ikke? Og det gør vi i virkeligheden også som samfund her. Men det kræver, at vi læner os frem mod hinanden. Frem for at gå i, hvad skal man sige, i den der superoptimering og jura, i det der juraspor, som vi kender i byggebranchen. Der er heldigvis masser af Lene har markeret et stykke tid, så jeg vil gerne lige give ordet til. Men det er egentlig også bare for at advare imod, at man tror, hvis vi lige bruger et par år på lige at vente og få testet noget af, at så bliver tingene bedre. Det gør de ikke. Altså jeg vil sige, jeg har 20 års erfaring fra politik. Og jeg vil bare sige, det eneste, der får folk til at flytte sig, det er, der bliver stillet et krav. Ja.
Det er den eneste måde, hvorpå der også er level playing field, at alle er på et ens niveau. Og bare for at komme med et enkelt eksempel. For at kunne lave et CO2-regnskab, så har man brug for det, der hedder en EPD på et byggemateriale, som fortæller noget om, hvad er CO2-belastning af et vindue, eller en skrue, eller en gipsvæg, whatever. Det har Danmark ikke stillet krav om. Hvor mange EPD tror I, der er registreret i Danmark? Ja, men det er i hvert fald under 50. Hvorimod, det gør man i Sverige, det gør man i Frankrig, det gør man i Holland. Så der har de en databank på tusindvis af EPD'er på byggematerialer, som de professionelle kan tabe ind i. Og derfor vil jeg bare advare om, at det her med at lade tingene skride i et par år, og vi skal føle os frem, og vi skal teste, det dur simpelthen ikke. Hvis vi vil have de små med og hjælpe dem, så det bedste, vi kunne gøre, det var faktisk at lave mere fælles teknisk fælleseje, så det er nemmere at få adgang til. Men det er egentlig at hjælpe de små byggemaleproducenter med at få lavet de her beregninger. Enten på deres produkt, som er det bedste, eller også en generisk beregning, så de kan regnes ind i regnskabet. Men det er meget, meget, meget farligt at tro, der er noget, der bliver billigere eller bedre, hvis man venter med at stille krav. For det betyder, at de mindste, dem får vi ikke med. Så learning by doing og partnerskaber og transparente samarbejdsmodeller. Ja, og så nogle krav til, at man begynder at beregne på det. Ja. Og der må jeg så sige, selvom jeg selv også er både sulten og utålmodig, jeg vil hellere have, at vi er lidt mere ambitiøse på for eksempel sådan noget som bygningsreglementet, så vi får alle med, end at vi farer frem, og så kører vi halvdelen over undervejs, fordi de slet ikke kan overskue det. Men pointen er jo bare, at vi har 10 år til det. Det bliver ikke nemmere at omstille sig, hvis man har 7 år. Det er nemmest, jo flere år du har til det. Så derfor synes jeg altså, at det er rigtig, rigtig vigtigt, at vi får CO2-regnskaber ind som krav, både bygningsreglement og den frivillige bæredygtighedsklasse. Der er synspunkter hele vejen rundt, Thomas. Du sagde, du markerede også. Ja, lige en enkelt kommentar til det med EPD'erne, fordi der er mange, der peger på, at det er sådan en problemstilling for nogle af de mindre producenter, som ikke har råd til det. Der tror jeg, at brancheforeninger og brancheorganisationer kan spille en rolle. Dansk Beton har lavet et EPD-værktøj, som både store og små medlemmer de kan bruge. Så de kommer på kursus, og så kan man faktisk selv lave sin produkt-EPD. Faktisk så kan man lave en projektspecifik EPD, sådan at man siger, hvad er det, man leverer lige præcis til det enkelte byggeri. Altså, så hvis andre brancheorganisationer de gjorde det samme, så ville man egentlig som også lille materialeproducent faktisk selv kunne producere sine EPD'er, så det kunne være en vej at gå. Og så ellers også lige en kommentar til det med samarbejde. Det er noget, som jeg tror er helt afgørende, at jo, vi skal have nogle krav, det er helt sikkert, men vi bliver også nødt til at samarbejde anderledes. Altså, og der tror jeg, at man kan sige, det har man set mange gange, når man taler innovation inden for byggeriet, at den lange værdikæde, den er en problemstilling, fordi hvem løber risikoen? Og vi er selv begyndt at øve os på at snakke op i værdikæden, og snakke længere op med rådgivere, arkitekter og med bygherrer. Og det er lidt en øvelse for os. Jeg tror, det er en øvelse for mange. Men hvis man ikke begynder at tale som bygherre eller som arkitekt med materialeleverandørerne for eksempel, eller inddrage entreprenørerne tidligere, end hvad man ellers almindeligvis har gjort, så tror jeg, at man kommer til ofte at falde ned i sådan en default-model, hvor man gør, som man gjorde i går. Altså, og der er behov for, at man samarbejder anderledes i værdikæden og inddrager entreprenører, byggevareleverandører osv. På et tidligere tidspunkt. Altså, jeg tror ikke, man kommer udenom det juridiske aspekt, fordi hvis man er inddraget tidligt, hvad er det så for en rolle, man eventuelt kan spille på et senere tidspunkt? Specielt i offentlige udbud er det jo en problemstilling. Men der er også nogle muligheder, altså konkurrencebaseret udbud, man kan sige tidlig markedsdialog osv. Det er bare ikke noget, der bliver brugt særlig meget. Det tror jeg, der er behov for, at man gør i langt, langt højere grad. Og det tror jeg, både NCC og Enemærke Petersen har synspunkter på. Det er Anne Mette først, og så er det Henrik bagefter. Ja, men jeg vil godt lige komme tilbage til det der med at sætte de ambitiøse mål, fordi vi ved jo erfaringsvis, vi har en lang historie med at bruge bygningsreglementer som driver. Alle de forbedringer, vi har lavet i tidens løb de sidste 40-50 år, hele vores indsats omkring at nedbringe energiforbruget, det er jo lykkedes, fordi at man har sat nogle sindssygt ambitiøse krav, som alle har pevet over. Altså
der har ikke været en udgave af et bygningsreglement, hvor man ikke har taget sig til hovedet og tænkt, åh nej, hvordan skal vi nu gøre det? Men så er det jo lykkes alligevel. Og derfor så er det så sindssygt vigtigt, at vi bruger det bygningsreglement til præcis det samme med det her. Og derfor så skal det niveau sættes et sted. Det skal ikke være deroppe, hvor allerede alle kan opfylde det. Det giver ikke nogen mening. Vi skal derned, hvor det faktisk er en lille smule ondt. En lille smule ondt, så vi tager os sammen, fordi vi kan godt. Og vi ved, når de krav er der, når vi har et datagrundlag, som vi kan lave informerede beslutninger ud fra, så kan vi sagtens. Det vil give en masse fordel til de leverandører, som faktisk har lagt sig i selen for at forbedre deres produktionsmetoder. Og det giver bygningsejere et meget bedre, hvad skal man sige, sikkert grundlag for at udvikle deres projekter efter. Så vi kan sådan set sagtens. Så derfor så tror jeg ikke, man skal være så berøringsangst for det. Altså, hvad hedder det? Leverandørerne har jo også spillet en stor, haft en stor rolle at spille i vores andre bygningsreglementer. Så derfor så tænker jeg, så er det simpelthen muligt at kunne bruge leverandørernes rolle her igen. Men de skal ikke være bange for at sætte de her, altså være med til at sætte de her ambitiøse krav. Og der synes jeg altså, det vi har foreslået igennem klimapartnerskaber, det var altså ikke ambitiøst nok. Altså det er der, og det er kompromis, men vi kan godt spille det endnu bedre. Vi skal måske starte ved 8,5 kilo CO2-ekvivalenter for kvadratmeter, ikke på 12 for eksempel. Det ser ud som om det godt kan. Ja. Hvad siger du, Henrik? Jamen, ja, nu var der lidt en diskussion omkring det juridiske, om hvem der skulle tage ansvar. Det synes jeg slet ikke, den skal vi lade ligge i dag, fordi hvis vi tager den dagsorden, så tror jeg slet ikke, vi kommer ud af stedet. Så jeg vil hellere jo følge op på det omkring, at det er så vigtigt. Jeg tror, jeg er jo enig i, at det er vigtigt, at der bliver stillet nogle konkrete krav op til noget mål, vi skal levere på. Når vi leverer en renovering, når vi leverer en nybyg på det her CO2. Jeg tror bare ikke, vi er klar til gøre det på den rigtige måde helt endnu. Men hvis kravet ikke bliver stillet, hvis vi ikke har det her mål foran os, det kunne være i 2023, og sige, fra der er kravet altså der, så har vi altså noget mobiliseringstid. Og forhåbentlig kunne vi bruge den mobiliseringstid til at være endnu mere ambitiøse, som vi så omkring det her med BR15, BR20-krav i forhold til hvor meget energi en bygning måtte bruge, at der var rigtig mange, der havde lyst til at gå endnu længere. Men det kræver, at vi har målet, og vi har noget mobiliseringstid. Men vi kan jo ikke vente med det, fordi det er jo nu, vi skal starte med at mobilisere, og vi er i gang, og de her EPR'er, de er der ikke rigtigt endnu, EPD'er, undskyld, at derfor så mangler vi noget i ligningen, for at vi kan lave den helt rigtige, konkrete, transparente udregning af vores CO2-regnskab. Og vi er godt på vej, men vi er der ikke helt endnu, og det kan vi skubbe til, hvis vi kommer et krav om, hvornår og hvor meget og hvordan vi skal gøre det her, så kommer branchen med. Det er jeg helt sikker på. Lene har en kommentar til det. Jamen, det er egentlig bare et spørgsmål til Henrik. Fordi, altså man kan sige, en ting er bygningsreglement. Det skal man følge. Vi mener, at vi er klar til også at stille krav der. Men den frivillige bæredygtighedsklasse, altså det er fuldstændig frivilligt. Er der noget til hinder for, at man stiller krav i den nu? Altså, man må sige, hvis man vil gå den vej og sige, vi gør noget, der er meget bedre end alle andre, så er det da helt vanvittigt, at man ikke har et krav allerede nu. For man kan jo godt lave de beregninger. Jeg medgiver, at det er svært, og det er også derfor, vi endte det her kompromis med, at vi skal starte et sted, hvor alle kan være med. Men den frivillige bæredygtighedsklasse, altså for mig er det helt uforståeligt, at det ikke er med som den tiende parameter. Det med at lave et CO2-regnskab. Så det er bare et spørgsmål til Henrik. Ja. Ja. Men det er enig i, at det selvfølgelig skal der være det. Ja. Fordi hvad er det, der driver os? Det er jo, vi vil gerne levere på det, som der bliver efterspurgt. Nu ser jeg meget også som entreprenør og leveranceteam sammen med rådgiver til en bygherre. Det er jo det, vi gerne vil levere på. Ja. Og når kravet er der, så vil vi jo gøre os ekstra umage. Men der er også en usikkerhed på, hvor den skal være henne. Og hvor, så det er jo ikke, fordi vi ikke gør os umage i dag som branche, men vi kan gøre os endnu mere umage. Og nu starter jeg med det med sult, og jeg oplever også, at der er en sult. Og jeg oplever også, at der skal ikke gå lige så lang tid, som der er gjort med det her bæredygtighedscertificering omkring DGNB, før det her det bliver en naturlig del af vores hverdag. Der tror jeg, vi er klar til at tage springet meget, meget hurtigere. Men det kræver, at der bliver stillet et konkret krav. Jeg er sikker på, at der sidder nogen ude i stuerne og kontorerne, som gerne vil prøve at se, om de kan være med til at bidrage til den her diskussion. Jesper, har du fået nogle spørgsmål? Ja, der er en del spørgsmål om mange forskellige ting. Også om noget af det, som I har diskuteret, men som jeg tror, der stadigvæk er et par stykker, der undrer sig
lidt over. Og jeg vil lige forsøge at samle det lidt sammen. Der bliver både spurgt til, det er Philip, som er læser til energiteknolog på KEA. Jeg nævner lige et par spørgsmål her, så, fordi de handler om lidt af det samme, vil jeg sige. Som spørger til, hvordan I ser byggebranchens, altså kulturen i byggebranchen, om den er klar til at være total eller eventuelt bare meget klar på grøn omstilling. Og det er jo sådan set det, debatten har handlet om, kan man sige. Men spørgsmålet står åbenbart stadigvæk åben, for der er flere, der stiller spørgsmål i den retning, også om, hvad er det egentlig, der forhindrer? Hvad spænder egentlig altså i praksis, altså sådan i hverdag, når nu vi går herhjem fra lidt senere og sidder derhjemme på kontoret, hvad spænder ben for det egentlige samarbejde, for det fælles løsning og den tidlige inddragelse? Og det er der flere, der stiller den type spørgsmål. Og så tror jeg, i den forlængelse af det, så er der en her også, der spørger, hvorfor tror I, der ikke er flere aktører, der har valgt at være en del af den frivillige bæredygtighedsklasse endnu? Jeg håber, I nogenlunde kan forstå, at det på en eller anden måde handler om lidt af det samme. Men Mette markerede før, så det er sikkert i forlængelse af også det her, vi bliver spurgt om nu. Ja, altså man kan sige, vi har et tidsproblem. Altså simpelthen, når vores projekter går i gang, så går der jo typisk når den første procedure eller tanke om et projekt bliver lavet, så går der jo 5-6 år, før det projekt står færdigt. Altså, så det der med at få indarbejdet den bæredygtige byggeplads, eller frivillig bæredygtighedsklasse i projekter, så det tager altså noget tid før, at der bliver taget beslutning om det, og så til det står færdigt. Så resultaterne og konsekvenserne af det, det er jo noget, som vi også skal have med i det her. At det er derfor, det skal ske så hurtigt. Vi kan ikke gå og vente på, at det noget bliver sat i gang. Og så er der altså kun 1,5 år, som frivillig bæredygtighedsklasse egentlig er sat til, før det bliver lovkrav. Så det er jo også spørgsmål om, hvor mange projekter egentlig når i den periode og være med til at generere nogle resultater. Noget andet, vi talte om, det vil jeg lige hurtigt sige også, der blev foreslået i forbindelse med klimapartnerskaberne, det var faktisk også et hjælpekontor. Altså simpelthen en mulighed for, at den viden, der er i branchen, bliver delt bedre ud til de mindre virksomheder. Fordi det er jo ikke alle, der lige har en medarbejder, der kan sidde og lave LCA'er, hvis man kun måske er en 20-25 medarbejder. Altså, det er en ret stor ressource at afsætte bare til det. Så ligesom man i gamle dage eller i før tiden havde bedre byggeskik, hvor man kunne sende sine tegninger ind og få nogle arkitekter til at optimere på dem, som vi finder virkelig, virkelig godt byggeri ud af, så kunne sådan et hjælpekontor på samme vis være med til at fordele viden bredere ud i branchen. Og det vil være, tror jeg, en rigtig, rigtig stærk faktor for at løfte os alle sammen og så mere demokratisk dele den her viden. Ja. Thomas, har du noget til det? Ja, jeg tænker, hvorfor er det, at der ikke sker mere? Hvorfor er det, som den studerende på KEA spørger om? Altså, man kan sige, nu har vi ikke nogen bygherre med i panelet her, men når alt kommer til alt, så er det jo et spørgsmål om, hvad er det for et udbud, der kommer? Hvad er det for nogle krav, bygherren stiller? Hvad er det for nogle muligheder for samarbejde, der bliver stillet? Jeg tror ikke, at jeg tager munden for fuld, hvis jeg tror, at der er mange bygherrer, der kan genkende det her. Jeg læste også forleden af Henrik Bang fra Bygherreforeningen. Han nævner selv, at det her det er noget, som bygherrerne de begynder at øve sig på. Jeg havde en debat på Building Green for 1,5 års tid siden i Aarhus, hvor vi også var omkring det her, hvor vi havde hele værdikæden. Og der er det, at hvis bygherren gør, som man gjorde i går, så kommer man ikke videre. Så der er også et behov for, at man får aktiveret dem, hjulpet dem. Der er jeg helt sikker på, at rådgiverne og arkitekterne kan være mobiliserende i forhold til at få andre udbud fra bygherrerne. De skal udfordres. Og der kan man sige, der er en af udfordringerne, og man har mange typer bygherrer. Man har de store professionelle seriebygherrer, som bygger igen og igen. Pension Danmark eller Region Sjælland, som langsomt kan begynde at lære, hvordan de begynder at stille krav i deres byggeri, men så er det engangsbygherrerne. Og det er nok dem, der kan være sværere at rykke, fordi at de ikke er vant til det. Og der har de behov for nogle stærke rådgivere til at hjælpe dem. Henrik først og Saline. Ja, men det var det her med gode bygherrer. Jeg tror, du var en af dine indledende spørgsmål omkring, om vi har gode bygherrer, og det har vi bestemt i Danmark. Men det er jo også bygherrerne, som kan være med og sætte dagsordenen på det her område. For en ting er kravene. Det er jo sådan mere up front, som vi hele branchen skal levere på. Men bygherrerne kan jo gå ind og sætte lige nøjagtigt de krav, de har lyst til, og man som bygherre arbejder på. Vi skal lige i gang med et svanemærket byggeri, nybyggeri i Aarhus.
en bygherre, som har et stærkt ønske om at ændre på den måde, at de har bygget tidligere. Og de stiller jo krav om nu, at fremrettet så skal deres nybyggeri være svanemærket. Og det er jo ikke fordi, vi ikke har prøvet det, men vi har brugt lidt leveret noget til Københavns Kommune og lidt lånt det fjerde, fordi det er Scandi-bygmoduler, der er svanemærket, så vi har jo leveret på det her. Men i og med, at der er en kunde, der kommer og har et konkret ønske om at få et svanemærket byggeri, så følger vi jo med som et leveranceteam, også som entreprenør med et rådgiverteam, sige, det vil vi gerne være en del af. Det er ikke sikkert, at vi har fuldstændig viden om det hele, men den viden har vi jo sult på at lære, fordi kunden ønsker det her. Så jeg tror, det skal bæres dels af nogle stærke, store, hvad kan man sige, bygherrer, som stiller de her krav, og så skal det være fuldt op af nogle lovmæssige krav om, at vi skal nå nogle mål. Så den kombination. Og så var der lidt omkring samarbejdet også. Mm. Jeg ser ikke, der er noget til hindre i den måde, vi kan samarbejde på, at vi ikke kan nå målene sammen. Overhovedet ikke. Lene og Niels bagefter. Nej, men altså, jeg vil sige, altså, jeg er meget enig med Henrik i, at meget afhænger jo af bygherren. Og det, jeg måske savner af den her diskussion, det er, at det offentlige begynder at gå foran. Fordi det offentlige bygger cirka halvdelen af alt det, vi bygger i Danmark om året. I hvert fald, så måler det på mine medlemmers omsætning. Hvis det offentlige igen bliver ambitiøs i måden, de bygger på, bygger i god kvalitet, tænker I, at det er en bygning, der ikke skal stå der i 20 år, men i hvert fald meget gerne skulle stå der i 100 år, så vil det flytte alt. Fordi det er sådan, at når det offentlige begynder at stille krav, så kommer de private og stiller præcis de samme krav efterfølgende. Det har vi set af erfaring over de sidste mange, mange årtier. Så det ene, der er at sige, det er, at det offentlige skal have sig til at mande sig op. Og jeg vil sige, at vi har offentlige bygherrer, der er gode, blandt andet Gladsaxe Kommune, der gør det sindssygt godt. Der er bare langt mellem snapsene. Jeg må også huske at nævne Jørgen Kommune, hvor jeg selv kommer fra, fordi de stiller også krav om det GNB-certificerede byggeri. Men der er nogen, der godt kan det. Det andet, jeg vil sige, det er, at jeg synes jo faktisk til spørgsmålene, at det er ret tankevækkende, at det er erhvervslivet, der er de mest ambitiøse lige nu. Det er ikke politikerne. Hvis vi ser på, hvad vores klimapartnerskab for byggeri og anlæg leverede, det var alt lige fra dansk beton over entreprenører, over materialeproducenter til rådgivere. Så kom vi altså med relativt skrappe og ambitiøse mål, og nu venter vi bare politikerne. Tag den. Det koster ikke noget. De skal bare gøre det. Så jeg oplever faktisk, at branchen er begyndt at rykke sammen om at løfte den grønne dagsorden. Aalborg Portland kører med en strategi om at lave verdens mest bæredygtige cement og lagt en plan for det og laver regnskaber på det. Så jeg synes faktisk ikke, at altså, for en gang skyld det er erhvervslivet, man kan sige, at der ikke er god nok til at samarbejde. Det er politikerne, der skal i gang. Det var et gennemgående debatpunkt i går også, kan man sige. Ja. Med det så vil jeg efterlade jer til jer selv igen. Ja. I de sidste, jeg synes lige, Niels skal have lov til at sige, hvad du gerne ville sige lige før. Bare et input til, hvad skal man sige, det man kalder den transformative innovationstænkning. Der har man sådan et begreb, der hedder think big, start small og learn fast. Og det tror jeg faktisk, altså på tværs af alle brancher, er en rigtig god metodik til at skabe forandring. Og det vil sige, at vi alle sammen i byggebranchen, alle parter, skal tænke stort her. Men vi skal også hver dag starte småt, og hver dag prøve nogle nye ting af, og så skal vi gøre os nogle erfaringer. Og det gør vi med hinanden, og så lærer vi at udvikle nogle metoder, som i virkeligheden skal drive den store grønne omstilling. Det kan godt være, at hver dag vi gør det, ikke har den store konsekvens, men i virkeligheden er det det, der får os derhen. Vi skal bare gøre det hver dag. Og vi har jo også den anden udfordring, som man kan sige er en klassisk, det er en kulturel udfordring. Vi er op mod vaner. Så hvis ikke vi hver eneste dag tager fat i de vaner og udfordrer dem, så kommer vi ikke derhen. Så sidder vi bare og taler. Vi er ved at løbe ud for tid. Ja. Fordi jeg blev virkelig inspireret lige af det her, fordi det er bare sådan en refleksion fra vores egen virksomhed. Det her med, at vi har oplevet, at vores medarbejdere ude på byggepladsen, som var måske der, hvor vi troede, der ville være størst modstand, når vi skulle begynde at arbejde med genbrug af materialer, samle tømmer sammen i det her gentræsprojekt, vi har kørt, så det kan genanvendes på andre byggepladser og sådan noget, at der vil være modstand. Men der er altså en mulighed nu i, at vores medarbejdere siger, hold da op, kan vi bidrage med det her? Så vil vi rigtig gerne det. Altså det der med, at måske sidder vi med, at vores, den er så lidt konservativ, branchen, og vi kan ikke få vores håndværkere eller noget til at gøre de her ting. Men de vil rigtig gerne bidrage. Altså
der er også en del unge mennesker, der kommer ind i branchen nu, der siger, hvorfor gør vi ikke noget? Så derfor er der altså mulighed for, at vi kan gøre det meget, meget hurtigere nu og have et meget, meget større følgeskab helt ned til byggepladsniveau ude hos dem, der skal udføre det, end vi har haft tidligere. Og den skal vi altså gribe, den chance, vi har nu. Ja. Jeg hører jer alle sammen sige, at der er et momentum i blandt rådgiverne og de udførende, som vi skal sørge for at udnytte kraften i og fremdriften i. Og vi savner, at politikerne ligesom følger op og forstår, at det momentum er der. Ja. Og vi savner nogle bygherrer, som også dygtiggør sig i forhold til at spille med ind og stille de reflekterede krav, der skal til for at få den her dagsorden til at lykkes. Det har været en rigtig spændende debat, og vi nærmer os slutningen, og jeg vil egentlig gerne lige have bedt jer om, hvad jeg sagde, lige at knytte en sætning på, hvor vi er henne på klimaområdet om 5 år. Kan I gøre det super kort, hvad jeg sagde? Hvad med dig, Niels? Vil du starte? Jeg tror, jeg bruger min tid på at sige, at det ikke kun handler om CO2, det hele. Det handler om meget andet. Det er selvfølgelig super vigtigt. Det handler også om ressourcer og den måde, vi tænker og agerer på. Altså, vi skal ikke være græshopper længere, vi skal være bier. Altså græshopperne, de gør det her med, at de udrydder markerne, og så er der ikke noget tilbage. Bierne er klar over, at de ligesom skal efterlade mere, end der var, da de kom. Og det er sådan, vi også skal til at tænke, og det er ikke for at udskamme græshopperne. Dem tror jeg, vi kommer til at leve af fremover. Det bliver vores fødevare. Men det er sådan en måde, vi skal ændre vores tænkning, tror jeg. Og det håber jeg, vi er i gang med om 5 år. Og vi er rigtig langt med om 20, så vi har sådan et mere regenerativt samfund, ja, hvor tingene hænger sammen. Kan du sige noget lige så kort og præcist? Ja, altså jeg så jo gerne, at vi har netop har nogle krav, og det er ikke både, jeg tænker ikke både krav i bygningsreglementet, men virkelig også, at bygherrerne, som vi jo ser rigtig meget, har de her, jeg tror ikke, vi sidder med nogle udbud, hvor der ikke er bæredygtighedskrav i. Altså, de er simpelthen godt i gang. Men de skal hen, hvor de bliver målrettet, vi kan arbejde med EPD'er og materialepas på produktniveau, bruge det til at udvælge, at vi kan på bygningsniveau få det her overblik og få de her data ind, og vi så kan lave et klimaregnskab for det. Og det skal meget gerne også være, at vi flytter vores fokus netop, som du siger, kun på CO2, men vi har jo et helt økosystems problem ved siden af med biodiversitet og habitater, og det er jo det, der skal absorbere vores udledninger. Vi kan ikke kun fokusere på det, vi udleder, vi skal også fokusere på det andet, som i øvrigt er vores livssupportsystemer. Så det skal byggeriet jo kunne favne og kunne håndtere og skabe en balance i. Og det er jo det, det handler om. Det handler om at skabe en balance. Og så skal vi jo i gang med hele genopretningen. Altså, vi har et rigtig stort arbejde foran os. Selv hvis alle klimaudledninger er stoppet i dag, og vi alle sammen gik hjem og blive naturforvalter, så er der et kæmpe arbejde, der ligger foran os i forhold til at få genoprettet. Og det skal vi være i gang med i hvert fald om 20 år. Ja. Super kort, Thomas. Ja, jeg synes, det er meget interessant, det som Henrik han fortæller, at det er også ude på de håndværkerne på byggepladsen, der kan man begynde at se en forandring. Da jeg startede for 5 år siden som branchedirektør i Dansk Beton, og jeg begyndte at snakke bæredygtighed, der var der altså rigtig mange, der tænkte, ja, den er god med dig. Jeg kunne læse i licitationen i dag, at 4 af de største producenter, betonproducenter, de er all in på bæredygtighed og kører løs derudad. Så jeg håber, at vi får de her krav, som vi alle sammen har snakket om i dag. Men får vi dem ikke, så kan jeg i hvert fald se, at man har en byggebranche, som allerede er godt i gang, og det er både fra, hvad man siger, produktion og af byggematerialer helt ud til den udførende på byggepladsen. Jeg tror, at vi kommer til at se en kæmpe forandring over de næste 5 år, politiske krav eller ej. Lene? Jamen ganske kort, altså jeg vil sige, jeg håber, der er flere, der bliver inspireret af det, som Henrik fortalte om Enemærker og Petersen. Fordi det, at man som virksomhed selv tager et ansvar og går foran. En ting er, at man gerne vil have det i projekter, og vil have, at ham, der betaler, skal tage det med ind. Men det, at man som egen virksomhed har det med ind, det synes jeg faktisk, det tror jeg flytter noget, fordi det flytter noget på medarbejderniveau, og det flytter noget på det store niveau. Så det er den ene ting, og den anden ting, som jeg i hvert fald er meget optaget af, det er, at byggeriet ikke er en enkeltstående enhed. Vi er en del af et samfund, og jeg er enormt optaget, at man tænker byggeriet ind i den grønne omstilling på den store klinge. Hvordan skal vores energiforsyning være, vores elproduktion osv. Der spiller byggeriet en rolle, og en gang man bliver placeret lidt som nogen, der kører i et spor for os selv. Men vi er en del af det store samfund, og det håber jeg, politikerne forstår. Du får det sidste ord, Henrik. Kort, at
jeg håber på, at vi, eller jeg tror på, at vi får nogle ambitiøse krav, som vi lever op til. Og jeg tror og håber på, det håber jeg måske mere på, at vi som branche kan levere så godt på de ting, at vi bliver verdenskendte på det, ligesom vi er blevet på alternativ energi, så vi faktisk også har mulighed for at dele vores viden ud til hele verden, og måske kan det også være noget eksport i det, at vi kan komme ud og fortælle om, hvordan og hjælpe nogle andre med de ting, vi har opnået. Tak for en engageret debat. Og mit håb om 20 år er, at der ikke er længere noget, der hedder bæredygtig byggeri, men at det er sund fornuft. Tak for det, Vibeke. Og tak til Danske Arkitektvirksomheder og DI Dansk Byggeri for at arrangere og facilitere dagens første og meget spændende debat. Der er jo stof, spørgsmål og temaer til resten af dagen allerede i det her. Nu sidder panelet bag mig her en lille smule uroligt i stolen, fordi de har travlt med at komme hjem og gøre noget ved det. I går der havde vi et tilsvarende afslutningsspørgsmål, hvor der i forlængelse af det, vi kan sige her, var nogen, der sagde om, hvor vi var henne om 10 år. Vi var forhåbentlig ikke her, fordi der ville ikke være brug for noget som Building Green om 10 år. Så langt er vi ikke kommet endnu, men vi er i hvert fald kommet, ikke desto mindre, til dagens første pause. Vi tager et lille kvarters tid frem til klokken er 10:20, 20 minutter over 10. Og vi er tilbage her på Mainstage med dagens første keynote speaker, som er Jesper Bo Jensen, fremtidsforsker og direktør i Center for Fremtidsforskning. Han vil tale om det CO2-neutrale byggeris fortid, udfordringer og mulige fremtider. Vi ses igen, når klokken er 20 minutter over 10.